vanskeligt. Fordi vi kan jo alle sammen godt blive trykket lidt på maven, og som I kunne se, nogle af styrkerne, i hvert fald nogle af os at tale om, man kan nærmest ikke bruge sine styrker for meget, men man kan komme til at bruge dem lidt skævt. Nu er der ikke en styrke, der hedder charmerende for eksempel, men hvis man er charmerende, det er der et fortrin. Men hvis man gør det lidt galt, lidt for meget, så kan man blive slæsk. Hvis man er venlig, kan man blive lidt manipulerende. Hvis man er ærlig, jamen det er jo en styrke, men den der kjole, du ligner godt, når der kan sætte kartofler i. Så kunne det måske være en hudløs ærlighed. Og på samme måde kan man godt gøre det, man ligesom har som arketype, for meget. Så følerne, der er jo empatiske, inkluderende, alt det dyre, når de ligesom bliver lidt for meget, måske fordi de ikke rigtig oplever, de her to forstår dem, jamen så kan de gå hen og blive sådan meget søde, egentlig. Ved du hvad, skal jeg ikke hente lidt kaffe før, hvis du gider kigge i, hvor er det dejligt, du er her. Og, altså, man står sådan og tænker, jo, to stykker sukker, tak, ikke? Altså, eller vi er lidt sladrende, for de vil så gerne ses. Nu skal du høre, var du der ikke sidste gang til personalfesten? Men ved du hvad, der gik hun med ham op for marketing. Det var ikke ham, hun gik med sidste år. Nej. Og jeg ved ikke, om jeg har mærket sine børn. Den ene er sorthåret, den anden er lyshåret, den tredje er rødhåret. Jeg siger ikke mere. Ja, det kan jo være meget underholdende, et slags stykke hen ad vejen. Indtil man har lyst til bare lige vide, hvad hun siger om det, når du ikke er der. Du har det ikke for mig. Så bliver det knap så sjovt. Men der, hvor de fleste følere ryger hen, altså det er, at de klapper håndtasken op, så trækker de deres transportable kors ud, og så hænger de der som offer. Ja, jamen så er det jo mig, der må tage den opgave igen. Jamen, ja, det er jo ikke fordi, jeg ikke har noget at lave i forvejen, så må du lægge den på skrivebordet, så må jeg jo se, om jeg kan tage den i aften eller weekend. Nej, det er jo ikke fordi, jeg har noget liv. Du skal slet ikke tage hensyn til mig. Nej, det er der ikke noget. Af den ryg. Ja, man må se, hvor længe man kan blive ved, og så er de også taget